alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil vi prøve sådan en challenge, hvor man skal lave alle mulige ting, sådan, til remoulade i, og ketchup og alt sådan noget i. Mad. Ja, og sådan noget drik, så laver vi sådan en smoothie. Mad. Sådan en smoothie-agtig. Og det er sådan Anders og Sebastian, der skal være med i den. Nå, men... Eller får den vinge. Hvad fanden er den grønne? Hvis den er grøn. Nå, men vi skal gå ud, imens du... Jo, og så vi klipper lige det her. Ja. Og hej igen. Nu skal jeg lave min drik til dem. Det er den her kop, det bliver. Så tager jeg sådan noget sølvpapir over den. Og så tager jeg 2 sugerør ned i den. Er I klar? Nu begynder vi. Vi starter ud med ketchup. Sådan der. Så tager vi noget mayonnaise i. Og lidt remoulade i. Du må ikke lige sige noget. Fordi det er min. Så bruger vi lidt yoghurt. Jeg stopper det lige her, og så hende der noget. Okay, jeg har lige cuttet det der, men nu har jeg lavet det, som I kan se. Det bliver sjovt. Nu er vi her igen. Som I kan se, er den færdig. Er I klar? Mayonnaise. Er I klar? Ja. I må drikke om 3, 2, 1 nu. Anders, drik nu. Sebastian, kom. For helvede, der er helt en. Hvad står du? Er det svært at prøve? Se, der ligger noget af det. Der ligger der noget af det. Jeg slugte det. Jeg tror godt, de kan lide det. Jeg har lige selv prøvet med. Den klamoramu. Okay, den må sige, Skal jeg hvad godt der lide er i. det? Den må sige, hvad der er i. Far, Ja. Jeg slukker nu. Og vel...